Velkommen til Naturnørd. I dag havde jeg faktisk tænkt mig, at vi skulle lave en video om sommerfugle. Jeg sidder ude på sådan en græsing, hvor der plejer at flyve rigtig mange sommerfugle rundt, altså dagsommerfugle. Men vi har fået en del byer i dag, så det gør der ikke lige i dag, desværre. Så, men jeg kom på en anden løsning, for vi skal nok redde det, det skal stadig handle om sommerfugle, men det er blevet en quiz i stedet for, en sommerfugle-quiz. Og inden vi går i gang med den, så vil jeg godt lige fortælle en historie. Læn jer tilbage i sofaen og klar. Jeg vil godt lige fortælle en lille ting. Den sortplettede blåfugl er en af de absolut fedeste. Ved I hvorfor? Fordi sortplettede blåfugl, larven, når den har kravlet rundt på dens planter et stykke tid, så falder den ned til jorden. Og de fleste larver bliver så spist. Men den er lidt dristig, fordi den håber på, at den hedestikmyre, den kommer forbi. Fordi hedestikmyren, den går så hen og befamler den her larve her, og så udskiller den her larve fra sortplettet blåfugl en væske, som hedestikmyren elsker. Så den begynder at slubre det i sig. Og lige pludselig kommer der mange hedestikmyrer og begynder at slubre den her dejlige væske i sig. Indtil sidst, at larven den har ikke mere, så kruller den sig sammen. Og så begynder den at ligne en myrepuppe. Og eftersom alle de her myrer, de har befamlet den, så lugter den også af en myrepuppe. Så de der myrer, de tænker lige pludselig, hov, der er der en af vores myrepupper, den må vi hellere tage med tilbage til myreturen, så de tager den op på ryggen, eller de bærer den. Med tilbage til myreturen, lægger den ind i tuen, og så vågner larven op igen og tænker, haha. Og så lever den larven ind i myretuen i 10 måneder og æder en masse myrepupper. Faktisk kan den nå at spise omkring 1000 myrepupper. Er det ikke lidt smart? Den kamuflerer sig lige. Den giver dem lige en lille smule, og så bliver den slæbt med tilbage, og så æder den bare løs derinde. Indtil den forpupper sig op, bliver til en voksen sommerfugl, og så sniger den sig ud af myretugen. Det er da genial. Men nå, det var en konkurrence, vi skulle gå gang med. Så hvis I vil deltage i en lille sommerfugle-quiz og vinde en billet til en tur, hvor jeg er vejleder på, så hæng på. Mit navn er Jonas, jeg er naturvejleder, og her kan du følge min hverdag i naturen. Hver dag forsøger jeg at blive en lille smule klogere. Ønsker du også det, så følg med her. Velkommen til Naturnørd. Yes, det var den her sommerfuglequiz. Nu har vi jo snakket om den sortplettede blåfugl, en af de der geniale sommerfugle, som lever så lidt i samspil med myrerne. Det går bare lidt ud over myrerne, men dem har vi mange af. Nå, men vi skal gætte nogle sommerfugle. Og I er jo hammer gode, så I får ikke det fulde billede. Nej, I får bare noget af vingen af de her sommerfugle. Det er nogle rimelig almindelige sommerfugle, så jeg har været god ved jer. Og den første, I skal gætte hver for en, den kommer lige her. Nå, hvad var det for en? Ja, det er måske ikke særlig nemt, men det var altså nummer 1. Og nummer 2, I skal gætte, den kommer her. Det var nummer 2. Hvad var det for en? Tænk jeg godt om. Nå, men nummer 3, den kommer her. Det var nummer 3. Ja, det er måske svært. Men nummer 4, den kommer her. Og det var nummer 4, så mangler vi kun den sidste. Den er nok den sværeste af dem, tror jeg. Den er heller ikke ret stor. Men nummer 5, den kommer her. Og det var nummer 5. Det kan godt være, det er alt for svært, det her. Jeg ved det ikke. Jeg har lige lavet en sommerfugle-quiz før. Så det må jeg høre af jer. Men som altid, I skriver svarene ned i kommentarfeltet. Nummer 1 er den, og nummer 2 er den, og så videre. De er 5 rigtige svar. Og jeg trækker en vinder i aften efter kl. 8. Jeg tager en af jer, som har gættet alle sammen rigtigt. Eller også tager en, der har gættet 4 rigtigt, hvis nu ikke der er nogen, der har gættet 5 rigtigt. Men jeg tror på jer. Det I kan vinde. I kan selvfølgelig vinde en billet til en af mine ture. Og det bliver turen, jeg har på mandag. En ringmærkningstur med fugle. Så hvis I bliver klogere på fugle og ikke sommerfugle, så er det altså kl. 10-12 på mandag, jeg har turen. Og den kan I vinde en billet til. Så stram ballerne an og gæt med. Jeg er meget spændt på at se, hvad I skriver. Så tak fordi I kiggede med. Og som altid, tak fordi I gættede med. Så vi ses.